Den 11. maj 1945 lander avisreporteren Klaus Mann i Augsburg og gør snart lidt længere sydpå sit største redaktionelle kup. Klaus Mann er søn af den verdensberømte forfatter og Nobelpristager Thomas Mann. Den person, han møder, er den vigtigste nazistiske officer, Hitlers stedfortræder, Hermann Göring. Göring sidder i en have på et landsted, iført sin sølvgrå uniform. Omkring ham sidder omkring 20 internationale journalister for at få et sidste interview med en af århundredets betydeligste krigsmennesker. Göring er anholdt og venter på at blive ført til en retsinstans, hvor han skal dømmes. Den tyske forfatter Oliver Hilmes kalder Göring for det sidste renæssancemenneske. Et menneske på 1,78 meter, godt i stand og sædvanligvis iklædt flotte, lyse uniformer. I maj måned er han nummer 1 i rækken af topnazister. Hitler og Goebbels er væk, og her sidder så den tidligere succesfulde pilot fra 1. verdenskrig, øverstkommanderende for Luftwaffe, 6-stjernet general og Hitlers efterfølger. Han skal føres bort, først til Luxembourg og derefter til Nürnberg, hvor han på grund af sin medvirken i nazismens grusomheder skal få sin straf. Göring er en af de 24 topnazister, som de allierede stiller for en international domstol. Det er første gang i verdenshistorien, at en så stor domsproces skal afprøves. Det er første gang, at så store forbrydere bliver samlet et sted, og det er første gang i historien, at udenlandske dommere skal dømme et andet lands ledere. Velkommen til denne udgave af Tyskland og tyskerne, som denne gang skal handle om Nürnberg-processen i 1945-46. Mit navn er Jan Lien Jessen. Hvem giver ret til at dømme andre? Det er et stort og måske lige lovligt filosofisk og etisk spørgsmål i denne podcast. Vi er som bekendt alle regulerede love af, hvad der er aftalt som værende rigtigt eller forkert. Og det må vel være ret indlysende, at der på en eller anden måde skulle gøres op med de forbrydelser, som de største nazister stod bag mellem 1933 og 1945. Spørgsmålet var bare, hvordan? De allierede sejrsmagter, USA, Sovjetunionen, England og Frankrig, blev kort tid efter krigen var slut, og Tyskland havde erkendt sit totale nederlag, enige om at oprette en international domstol for at kunne stille de ansvarlige for en dommer. Tanken var ny, for man havde aldrig før haft en international domstol, der havde mandat til at anklage personer fra et andet land for forbrydelser, der ovenikøbet var begået inden for dets egne landegrænser. Det stiller nogle store juridiske spørgsmål, for hvem kan anklage, og hvad anklages der for? Der var flere forslag til, hvordan man gjorde op med de 12 diktatoriske år med al deres grusomhed. Sovjetunionen foreslog, at man stillede samtlige tilfangetagende nazister op og simpelthen skød dem ned. Andre mente, at man for at forhindre en senere gentagelse af det, der var sket, kunne splitte Tyskland op i en masse små stater, så de store tyske rige forsvandt en gang for alle. Det mundede som bekendt ud i det, vi i dag kalder Nürnberg-processen, som begyndte den 20. november 1945 og varede næsten et år, helt frem til den 1. oktober, hvor dommene blev forkyndt. Nürnberg var stedet, hvor de store og iscenesatte nazistiske partidage blev afholdt. Det var under en af disse partidage i Nürnberg, at Leni Riefenstahl optog det filmiske mesterværk Triumph des Willens fra 1935. Lyt eventuelt til episoden om Leni Riefenstahl i denne podcast, så man kan kalde det for skæbnens ironi, at topnazisterne skulle dømmes i den samme by, som de afholdt deres monumentale propagandashows i. Men valget af Nürnberg
havde faktisk en anden årsag. Der var 3 gode grunde til, at det blev Nürnberg. For det første, fordi det var det eneste sted i Tyskland, at man havde en retssal, som ikke var ødelagt af bomber. For det andet, så ligger der et stort fængsel i direkte tilknytning til retssalen. Det betyder, at man slap for at transportere fangerne igennem byen fra deres fængsel til retsbygningen. Der var simpelthen en underjordisk gang fra cellerne og hen til en elevator, som førte direkte op i retssalen. På den måde så kunne man sikkert føre de anklagede til og fra forhør, uden stor risiko for, at eventuelle aktivister, der så en mission i at befri dem eller måske dræbe dem, når de var udenfor. Og så lå Nürnberg praktisk i den amerikanske besættelseszone, og det var amerikanerne, der fik hovedopgaven i at køre processen. Den 20. november 1945 begynder altså der Nürnberger Hauptkriegsverbrecherproces mod de højest rangerede nationalsocialister. Og hvem var det så, der sad på anklagebænken? Ja, først og fremmest så var der Hermann Göring, som på en måde også selv indtog rollen som sagens star. Göring var om nogen selvsikker og stod ikke tilbage for at promovere sig selv. Fyldt af selvtillid. Der er ingen tvivl om Görings fremragende intelligens, og det vidste han også godt. Han var iklædt sin gråhvide jakke, men nu uden de mange medaljer for sin krigsindsats. De var taget fra ham. Göring sad under de mange afhøringer på forreste række. Når man ser de optagelser fra processen, der er tilgængelige i dag, så sidder han nogle gange med solbriller på. Og det er ikke for at se særlig cool ud, men de anklagede fik tilbudt solbriller på grund af det kraftige lys, der blev tændt i retssalen til brug for filmoptagelserne. Som jeg fortalte i indledningen, så var det første gang i historien, at man, det vil sige krigens sejrherre, kunne dømme den tabende part for dets ugerninger. Ideen med en international militærdomstol, der skulle have de beføjelser, blev vedtaget i august i 1945 i London efter aftale med de 4 store sejrherrer, USA, England, Frankrig og Sovjetunionen, og kommer altså til gennemførelse 3 måneder senere. Det var en så afgørende begivenhed, at man valgte at slå retsprocessen stort op. Udover at gøre selve retsbygningen klar, for selvom den ikke var udbombet, så havde den lidt skade under krigen, ja, så lagde man også an til, at der kunne optages både lyd og levende billeder fra den kommende proces. Man ville vise verden, at retfærdigheden skulle ske fyldest. Og det skulle ske inden for de demokratiske spilleregler, som gjaldt i Vesten. At det blev en så ordentlig proces, som man må sige det blev, det kan vi takke USA for. De ville stå for en civiliseret retsproces, selvom gerningsmændene om nogen havde stået for det modsatte. Tanken var, at demokratiet kan og skal sejre overalt. Man ville have retfærdighed i stedet for hævn. Man forholdt sig fra dommernes side til få, men betydningsfulde anklagepunkter. Sammensværgelse og forbrydelse mod freden, planlægning og gennemførelse af angrebskrig, krigsforbrydelse og forbrydelse mod menneskeheden. Man kan undre sig over, at Holocaust, altså programmet for udryddelsen af jøderne, ikke stod som et selvstændigt anklagepunkt, men det er fordi, at Holocaust indgik som en del af de førnævnte anklagepunkter. Retssagen fik betegnelsen der Nürnberger Hauptkriegsverbrecherproces, som altså er en hovedforbryderproces. Det var de største og betydningsfulde nazister, man ville dømme. Hitler havde begået selvmord, så han var ude. Goebbels havde også begået selvmord, og det samme havde Heinrich Himmler. Og nu havde man så 24 af de store,
Det vil sige, at der var 3, man ikke kunne slæbe for retten. Den ene var Martin Bormann, som var Hitlers sekretær og partiformand. Man kørte i stedet hans sag i hans fravær, for man vidste ikke, at han allerede under slaget om Berlin havde begået selvmord. Derudover var en ikke til stede på grund af alvorlig sygdom og svækkelse, og en begik tidligt selvmord i fængslet i Nürnberg, inden sagen begyndte. Så der var reelt 21 topnazister, som blev stillet for retten her i november 1945. Man kan godt kalde Hermann Göring, flyvergeneralen, for den store hovedperson under retssagen. Og stor var han. Han vejede 280 pund, da han blev anholdt. Udover et stort ego, så var han også kyniker og regnede stort set ikke sine medfanger for ret meget. Göring var særdeles intelligent. Ja, faktisk viste det sig, at alle disse topnazister, man havde fået indespærret i fængslet i Nürnberg, havde en IQ, der lå klart over den gennemsnitlige intelligens. Vi ved faktisk ret meget om de menneskers personligheder, for retten havde besluttet, at der skulle være psykologer til stede under hele processen. Vi er som bekendt kun få måneder inde i efterkrigstiden, og der var mange spørgsmål, der trængte sig på ude i verden. For eksempel om der var en særlig nazistisk personlighed. Var det noget, der simpelthen lå i den tyske arvemasse eller lignende? Det ved vi nu er nonsens, men man prøvede i hvert fald at afdække, hvilke mennesker de her storforbrydere var. Fra USA kom Gustav Mark Gilbert, som blev ansat som oversætter, tysk-engelsk, og som var uddannet psykolog. Han var uddannet i USA, men kom fra en østrigsk-jødisk familie. Gilbert fik fri adgang til de indsatte på alle tidspunkter i døgnet. Han interviewede dem, når de sad i deres celler, når de spiste deres frokost, inden de skulle til afhør og efter. På den måde fik han et uvurderligt indblik i fangernes tanker og bevæggrunde. Sammen med sin overordnede, psykiateren Douglas M. Kelly, foretog de IQ-tests på de anklagede fanger. Både Gilbert og Kelly udgav efter Nürnberg-processen hver deres bog om deres samtaler med nazisterne. Det viste sig snart, at denne nazistiske elite reagerede meget forskelligt på den situation, de var havnet i. Göring var udmærket klar over, hvor det bar hen. Han sagde til Gilbert, at han gerne tog ansvar for det, han havde gjort, men han ikke ville anklages for noget, han ikke havde gjort. Han angrede som sådan ikke noget, men mente, at Hitler havde handlet forkert i løbet af årene. Han blev også udstødt af Hitler og mistede sin status som Hitlers efterfølger. Hermann Göring havde ellers stået last og brast med Hitler helt siden det såkaldte Ølstuekup i München i 1923, hvor han blev såret. Siden dengang havde han været morfinafhængig, og var det også, da han blev taget til fange og bragt til Nürnberg. Göring havde selv i fængslet en karismatisk rolle. De andre bøjede af over for ham. På et tidspunkt blev han vred under et måltid, hvor de alle fik lov til at spise sammen. Midt under måltidet bankede han hårdt i bordet og råbte: "For fanden, jeg bekymrer mig ikke en skid om, hvad fjenden har tænkt sig at gøre ved os, men jeg bliver utilpas, når jeg ser, hvordan tyskerne forråder hinanden." Hvor Göring var kynisk og klar over, hvad der skulle ske, nemlig at han og de andre sandsynligvis skulle henrettes, valgte Wilhelm Keitel, der var øverstkommanderende for Wehrmacht, en anden og krysteragtig strategi. Han opførte sig som en underdanig hund. Han bukkede og skrabede for fængslets personale. Han undskyldte nærmest sin egen eksistens. Og oven i købet påstod han, at han ikke havde vidst, hvad der foregik af grusomheder under sin egen kommando. Det var denne splittelse, der irriterede Göring, hvilket man nok godt kan forstå.
Fængselspsykologen og oversætteren Gilbert fik et usædvanligt godt kendskab til de indsatte, især Göring, som han besøgte mange gange. Allerede inden retssagen var begyndt, men hvor de fængslede var i Nürnberg, skriver han sådan om Göring. Under vores samtaler i hans celle forsøgte Göring at gøre et jovialt indtryk. Han havde spillet højt spil og tabt. Noget han tilsyneladende tog på sig som en god sportsmand. Skyldspørgsmålet formulerede han som sejrherrenes retfærdighedsforståelse. Han gav forskellige forklaringer på sine handlinger, afviste et hvert kendskab til de grusomme forbrydelser og henviste i stedet til de allieredes skyld. Man kunne få det indtryk, at denne flinke og humørfyldte mand ikke kunne have begået noget ondt. Göring fyldte som sagt meget, og han opnåede også visse privilegier i fængslet. Han fik besøg af sin kone, Emmy, og sin datter, Edda, og under retssagerne fik han plads på forreste række op mod væggen. Hans indflydelse på de øvrige indsatte var stor, for han formåede at manipulere dem alle, så personalet besluttede, at han ikke måtte sidde sammen med dem, når de skulle spise. Så snart kom Göring til at sidde for sig selv under måltiderne, hvilket han var meget utilfreds med. Da retssagerne begynder den 20. november 1945, sidder 21 anklagede på bænken. Her vil jeg nævne Rudolf Hess, Hitlers stedfortræder og rigsminister. Det var ham, der i hemmelighed fløj til Skotland i 1941 for at lave en aftale med England om en fællesfront mod Rusland. Siden dengang led han af hukommelsestab, som varede et stykke tid ind i forhørene i Nürnberg. Ja, indtil han proklamerede, at nu kunne han huske igen. Så er der Alfred Rosenberg, partiets chefideolog. Det var ham, der stod bag raceideologien. Han så sig selv som uskyldig og hævdede, at den antisemitiske bevægelse kun var et beskyttelsesforhold. Og så var der Hans Frank, som var Hitlers advokat og generalguvernør i guvernementet Polen. Han blev kaldt bødlen fra Warszawa. Han blev pludselig religiøs og sagde, at han så processen som en gudgivende og retfærdig proces mod de lidelser, der var sket. Det skal dog siges, at der næppe var tale om en guddommelig vækkelse hos Hans Frank, for inden han blev hængt, der afsvor han sin religiøsitet. Så er der Albert Speer, arkitekten og rustningsminister og Hitlers gode ven. Han påstod hårdnakket, at han havde været involveret i et attentat mod Hitler og havde planer om et giftgasangreb imod ham. Nok for at slippe lidt billigere i straffen. De anklagede er ved retssagens begyndelse bekendt med tiltalerne mod dem, nemlig sammensværgelse for at begå forbrydelser mod freden, planlægning og gennemførelse af angrebskrige, krigsforbrydelser og forbrydelser mod menneskeheden. Allerede på anden dagen må de anklagede tage stilling til anklagen, som er de før nævnte punkter. Göring er den første. Han forsøger at komme med en redegørelse, som dog bliver afbrudt. Han skal svare kort på det spurgte, og han svarer: Jeg bekender mig uskyldig i den fremførte anklage. I informed the court that defendants were not entitled to make a statement. You must plead guilty or not guilty. Bekenne mich im Sinne der Anklage nicht schuldig. Formuleringen fra Göring bliver senere brugt af de andre, mens Hess besvarer spørgsmålet ultrakort med et nein. Rudolf Hess. Nein. That will be entered as a plea of not guilty. Dette vækker lidt morskab, og dommeren forklarer, at det må tolkes som et uskyldig. Derefter fulgte Joachim von Ribbentrop, Wilhelm Keitel, Alfred Rosenberg, Julius Streicher og de øvrige. Alle erklærede sig for uskyldige i det, de blev anklaget for.
Ich bekenne mich im Sinne der Anklage für nicht schuldig. Ich bekenne mich nicht schuldig. Nicht schuldig. Nicht schuldig. Det var sådan set ikke fordi samtlige anklagede anså sig for at være uskyldige som sådan. De begrundede deres handlinger med, at de havde fulgt ordre, at føreren, det vil sige Hitler, havde befalet, eller at de måtte handle for at undgå selv at blive angrebet. Det kunne være angreb fra andre lande eller fra den såkaldte jødiske trussel. Allerede i begyndelsen af retsforløbet på 8. dagen valgte man at vise film fra koncentrationslejrene. Det var optagelser fra de første dage i maj 1945, hvor de allierede befriede lejrene. Her kunne de anklagede og alle øvrige i retssalen se bunker af lig og udhungrede fanger, billeder af lampeskærme lavet af menneskehud og andre chokerende beviser på det, der var sket. Man har aldrig tidligere vist film under retssager, hverken i ind- eller udland, så dette var nyt. Men her især brugt, fordi Nürnberg-processen også havde en mediemæssig betydning. Optagelser fra retten blev både optaget på film og på plade, så alle borgere i Tyskland kunne se eller høre, hvad der skete, og dermed få viden om, hvad der var sket. Hele Nürnberg-processen havde ikke kun en retslig funktion, nemlig at få dømt forbryderne, men i lige så høj grad en pædagogisk og oplysende funktion. Se, hvad I har gjort, og dette må aldrig gentage sig. Dette var første skridt i en afnazificeringsproces, som fortsatte ind i eftertiden. Hele den tyske befolkning skulle se og høre, hvilke forfærdelige ting, der havde gået for sig i de 12 år, Hitler havde været ved magten. Hitler kom demokratisk til magten, han havde folkelig opbakning, og derfor var det så vigtigt, at det folk, som havde valgt ham, selv fik set, hvad det valgte havde ført med sig. Efter 218 retsdage blev dommene over de 21 tidligere medlemmer af den nazistiske elite afsagt. Den 30. september og den 1. oktober 1946 lød dommene. 12 personer blev dømt til døden ved hængning, 3 personer fik fængsel på livstid, 4 personer fik flereårige fængselsstraffe, og 3 personer blev frikendt. Hermann Göring havde fra begyndelsen af sin fængsling sagt, at han ikke ville dø ved hængning. Døden, durch den Strang, anses i officerkredse for at være en uværdig, ja æreløs dødsdom. En rigtig officer skydes, og det ville Göring. Men det var naturligvis ikke op til ham at bestemme. Og på en eller anden måde lykkedes det ham at komme i besiddelse af en cyankaliumkapsel, og derfor lykkedes det ham at tage magten over sin egen død i cellen. En sidste triumf for Göring, som aldrig tillod nogen at bestemme over sig. Göring døde om natten den 15. oktober 1946, få timer før den planlagte hængning. Nürnberg-processen fra 1945 til 46 kaldes på tysk for Nürnberger Hauptkriegsverbrecherprozess og er den første i en række af i alt 13 processer, hvor centrale nazister blev anklaget og dømt. De følgende processer forløb fra 1946 til 1949 og omhandlede sager mod nazister, der havde stået for forbrydelser, der lå inden for det juridiske, det lægefaglige, det industrielle område og mod SS-eliten. I alt forelå der anklager mod 185 personer. Nürnberg-processen fik også betegnelsen Siegerjustiz, altså sejrherrenes retssag. Det var jo den vindende part, der dømte krigens tabere, men ikke desto mindre var det en verdenshistorisk begivenhed, og den blev baggrunden for, at man mange år senere oprettede den internationale straffedomstol i Haag. Tak fordi du lytter til podcasten Tyskland og tyskerne. Abonner gerne på serien,
så du får besked, når næste udsendelse kommer. Jeg hedder Jan Lien Jessen.